Vi har valgt skulpturen, der hedder Artemis Lærerinde. På engelsk hedder den Artemis the Huntress, og på latin hedder den Diana of the Science. Yes. Den her statue er lavet i marmor, og det er utroligt tydeligt, blandt andet ved, at man selvfølgelig kan se det ved øjemål, men den er også fordi, at marmor er utroligt svært ved at holde sig selv, så derfor er der den her buk og det her lille træ, som gør, at den støtter op ad det. Skulpturen er i bananform lavet af Louis Charles i Montreal, og det var originalt en skulptur fra paven Paul V til Frankrigs konge Henrik II. Yes. Kopien af den her skulptur, som jo ikke er originalen, den vi ser her på billedet, står nu på et museum i Paris. Skulpturen er original fra 325 f.Kr. og som sagt lavet i Montreal. Den dateres til at være i den senklassiske periode, fordi den har bløde træk, som mere drømmende og følelsesmæssige træk, end de mange andre skulpturtræk, der var i de andre perioder. Yes. Sådan helt basic, så viser skulpturen som sagt Artemis, som var den græsk gudinde for jagt. Men udover jagt var hun også gudinde for vilde dyr og al natur, som ikke ligesom ligger inden for menneskers domæne, som skov for eksempel. Hun er altså på en måde gudinde over sådan alt uberørt, og derfor også faktisk gudinde for unge pigers ægteskab og fødsler, og man kalder hende også for kyskhedens gudinde. Artemis er datter af Zeus og Veto, og hun er tvillingssøster til Apollon. Hun har ikke nogen stor betydning i udømmelsen, men hun er gode venner med mange af dem, der kommer fra den, og også mange andre guder, som har evner som hende. Yes, den originale skulptur, den findes desværre ikke længere, men der er rigtig mange forskellige skulpturer, blandt andet selvfølgelig den her på museet, som er den mest kendte, men der står også en bronzekopi et sted i en af Paris haver. Yes, som sagt, så er den her skulptur jo senklassisk. Og normalt i senklassisk periode vil figuren stå i den her meget kendte S-stilling, men det gør hendes krop ikke. Den står i mere sådan fri stilling med en lille snært af kontrapost, fordi vi har det her den ene fod over den anden, men helt klart en lille fri stilling. Og grunden til, at den ikke står i S-stilling, har nok rigtig meget at gøre med, at hun ligger lige sådan på grænsen mellem det senklassiske og den hellenistiske periode. Og grunden til, at man så siger det senklassisk, er helt klart, fordi hun har de her meget bløde træk, som sagt, og ikke har det her meget dramatiske, så er utroligt karakteristisk for den hellenistiske. Ja. Og hun har et rådyr ved sin side, som er en plantæder, og derfor har vi sådan fortolket det til at være et uskyldigt dyr, da den ikke er på jagt og jager, men er i balance med naturen og bare spiser deraf. Som hvilket passer godt til Artemis, da hun som sagt var kyskhedens gudinde og er i balance med naturen der. Der er flere kvinder, der har levet celibater tilbedt Artemis, og derfor fortolker vi, at hun har været med til at give den her livsstil, som også bliver skildret her i den her statue. Statuen viser en sammenhæng mellem det feminine og det maskuline, fordi hun er meget yndefuld, som sagt. Hun har det her kvindelige træk, og hendes ansigt og blødhed og muskulatur, den er ikke bombastisk, men meget blød og feminin. Og samtidig så har hun så det her dårdyr ved sin side, og jagten også bagpå med de her pile. Så hun kombinerer faktisk det maskuline og det feminine, som hun har opfordret flere kvinder til at gøre. At leve med sig selv i fred, men også med verden, naturen og dyr. Man kan sagtens perspektivere det her billede til vores tids kropsidealer. Og det kan man, fordi at når man kigger på Artemis på den her skulptur, så er hun jo utrolig smuk, som sagt, og utrolig yndefuld. Men hun er også stærk, og hun er rigtig trænet, og har også de her meget maskuline træk. Og i dag, der er det bare utroligt populært, både selvfølgelig at stadig at være smuk og yndefuld, men også at kunne klare sig selv, og vi har rigtig meget ved ligestilling og så videre. Så det er rigtig vigtigt, at kvinder ikke bare er de svage og dem, der sidder og kigger på, men også ligesom selv kan tage affære. Og det synes jeg, at Artemis viser rigtig meget af, at hun er ikke bare en kvinde,
der sidder tilbage, men hun går selv med og er selv i sig selv styrke og udholdenhed og viljestyrke. Så ja.